i at relatere sig selv til sig selv. Og i viljen til at være sig selv, hviler selvet transparent i den magt, som grundlagde det. Det er det, Søren Kierkegaard siger med at relatere sig selv til sig selv. Det er jo det der med, at vi så mærker efter, hvordan vi har det. Finder ud af, at jeg og mig tør se os selv i spejlet. Og se det spejlbillede, både det vi ser som mænd, men også det, der er skjult inde i vores sind og sjæl og hjerte, så vi er klar over, hvem vi er. Så vi kan stå grundfæstet, så nogenlunde, vi kan jo alle sammen blive ramt af, og vi kommer til at ryste og skal hente os selv ind. Så det udtryk, man kan bruge om det, det der med at samle os sammen, og sådan lige skulle træde skridt tilbage, og så få vejret igen. Men det, som Kierkegaard her rører ved, det er det der med, at vi i vores grundlæggende væren, i vores grundlæggende væren, at vi godt vil være den, vi er. For ved at ville det, relatere os selv til os selv, så ser vi egentlig vores liv transparent i den magt, som grundlagde det, nemlig til Gud selv, den gode Gud selv, som har givet os livet, og som har givet os værdien, og som dagligt giver os den. Når vi trækker vejret, så kan vi jo godt beslutte os for at trække vejret, men vi ved godt, der kommer en dag, at den beslutning, den hjælper ingenting. For der det der med at trække vejret, det bliver givet os. Så vores vilje på den måde kan jo så, kan man sige, ligge på et lille sted i forhold til liv og død. Og det er noget af det, der er i spil med det her menneskeliv. Og det er noget af det, der er i spil også i forhold til at være frivillig. Jeg tænker, at når man rigtig gerne vil være frivillig, så er det fordi, at så er der noget, så er der en ressource, så er der en værdi, så er der noget, jeg er fyldt af, som jeg godt kan give til et menneske ved siden af mig. Det er derfor, jeg gerne vil være frivillig. Jeg er sikker på, at det er sådan, det forholder sig. Og det er jo en uendelig værdi at komme med i mødet med et andet menneske, som jo netop har brug for, at der er en frivillig, der siger sådan, der tænker sådan, der gør sådan. Hvordan er det så som frivillig at skulle stille op i forhold til mennesker, som på mange måder har rigtig meget med sig i bagagen? I forhold til det, der kan være i den rygsæk, der kan det jo være tung bagage. Og for de fleste er det, vedkommende er det jo tung bagage. Der er det jo ikke. Det er jo ikke de lette løsninger. Det er jo ikke de lette livsspor, det der er fuldt. Men det bliver man jo som frivillig ikke spurgt om. Om det nu er en nem eller en svær opgave at stå ved siden af det her menneske. Nej, der bliver man nødt til at sige ja tak til at møde det, som der nu er at møde. Og det er aldrig helt til at vide, hvad det er. Og derfor så er det rigtig vigtigt, at man som frivillig er sikker på, hvad for en grund man selv står på. Kan mærke efter om morgenen, har man nu sovet godt nok til at kunne tage det på sig, det der med at udfylde det, man har lovet, man vil gøre den dag. Hvis det skulle knibe lidt, har man så en kollega ved siden af sig, som man lige kan læne sig lidt op af og sige til, ved du hvad, jeg kan måske godt have brug for, at jeg ikke skal ud i de allersværeste og allertungeste snakke. Jeg vil egentlig gerne have lov til, hvis jeg kunne få lov til så at stå og skænke noget kaffe, eller spille noget fodbold, eller hvad det skal til. Eller måske sige i telefonen, ved du hvad, jeg vil rigtig gerne ringe tilbage til dig, hvis jeg må det. For det, der er vigtigt, det er, at vi hele tiden holder os for øje, at vi ikke er eksperter. Vi skal heller ikke være eksperter. Vi kan ikke være eksperter. Eksperterne kan heller ikke være eksperter. Så det, vi kan, det er, at vi kan hvile i os selv. Vi kan komme med det, vi kan, og vi kan gøre det akkurat så godt, som vi kan. Og det er ikke altid godt nok, men det bliver nødt til at være godt nok, for vi kan jo ikke give mere og gøre mere, end det vi kan. Men vi kan blive bedre til det. Og en måde at blive bedre til det på, det er jo ved, at vi tilegner os al den viden, vi kan, om det, vi har sagt ja tak til, at vi gerne vil være frivillige i forbindelse med. Og det ved vi jo, det kan være fuldstændig forskelligt, hvad det kan være. Skal det være syg, eller er det noget med at lave kaffe, eller er det et pædagogisk samvær med nogle børn og unge, eller er det den svære samtale? Den samtale, hvor det er vigtigt at kunne tåle pauserne.
den samtale, hvor det er vigtigt ikke at blive revet med, for vi kan godt blive mødt af noget fra de her mennesker, som vi er frivillige overfor, som rammer ind i vores eget liv. Der er det rigtig vigtigt, at vi hviler i, jamen, jeg skal ikke være ekspert på dit liv, menneske, men jeg vil rigtig gerne lytte til, hvad det er, du siger. Det kan også være, at vi skal træde skridt tilbage, og så forestille os, at det kan være en anden, som kan hjælpe mig med at hjælpe her. Det kan godt være, at jeg ikke behøver at være helt alene om det. Og jeg tænker, at sådan er det. Vi skal ikke være alene om det at være frivillige. Vi skal tænke os som en perle ind i en række af perler. Perler med forskellige farver. Du har din farve, og du har dit skønne udtryk. Og det er rigtig vigtigt for helheden. Men du er ikke alene. Ved siden af dig er der en anden perle med en anden farve, som måske kan hjælpe det her menneske, eller i den her problematik, eller den her opgave. Så derfor så skal vi lægge mærke til, at vi kan gå ind til opgaven med sådan en tredeling, hvor vi siger, at vi har jo os selv allerførst, fordi det er os, der møder det her menneske, som har brug for vores hjælp. Og så mærker vi efter, kan jeg godt stå i det her, som det fordres af mig lige nu. Og hvis det lige er en lille smule tvivl om det, så er det nødvendigt at træde tilbage og så se, om der skulle være en anden medarbejder inden for rækkevidde. Enten fysisk lige ved siden af mig, eller en, som jeg måske kan ringe til, eller en, jeg kan bede om, der vil se mig senere. Og når det så er sket, den der mærken efter, så kan det være nemlig, at der er en anden, der vil træde ind og så tage over. Og den sidste, det er så det der med, hvordan er det så, at jeg forklarer det i mødet med den vanskelighed, jeg står overfor, med den opgave, jeg står overfor. Og det klarer jeg på den måde, som jeg nu enten har lært mig til det, eller bare kan det, og bruger de gode ressourcer, jeg har. Og når det lykkes, så er det fordi, at jeg kommer med alt det der mig, hen til ham eller hende, der har brug for det. Og at jeg kommer med det på en måde, så det ikke bliver til en prøve på, hvem der er stærkest og hvad der er mest rigtigt. Men jeg kommer med det som det ene menneske til det andet og spørger ind til, åbner op. Det der med at forestille os, at vi som frivillige godt kan være åbnere, sådan at vi gør det større, vi gør mulighederne, vi vider dem ud. Vi gør det simpelthen lidt nemmere at orientere sig. Og så vil vi opdage, at når vi gør det, det kan godt være, at vi bliver mødt med vrede. Det ved vi ikke. Det er ikke så vigtigt i første omgang. Det, der er rigtig vigtigt i første omgang, det er, at vi hele tiden har kontakt til, hvad er det for en opgave, jeg har her, og hvordan er det, jeg ser det for mig, at den skal løses. Fordi det er ofte sådan, at hvis vi gør det ægte og autentisk, så vil det menneske, selvom vedkommende måske bliver vred, eller hvad der kunne ske, komme tilbage til os og sige, ved du hvad, jeg var rigtig glad for, at du sagde sådan, og vejledte mig på den der måde. Jeg blev bare lige så vred, da jeg hørte det, eller jeg blev bare så ked af det, eller noget andet. Så det, der også handler om, det er, at vi ikke synes, vi skal se en frugt lige med det samme. Det er jo ikke det. Det er jo egentlig ikke det, det handler om. Det handler meget om, at vi godt vil give noget af det, som vi har af overskud og ressourcer til det menneske, som er over for os og ved siden af os. Det er opgaven. Og derfor er det også rigtig vigtigt, at vi holder os for øje, hvem er det, vi har sammen med? Hvem er der mere end mig, der kunne have sådan en opgave? Jeg er jo ikke alene om det her. Jeg har måske en leder, og vedkommende leder skal jeg huske at gå til. For vedkommende leder ved måske ikke, hvad det lige er svært for mig. Man kunne også gå til sin leder og sige, jeg har den mest fantastiske solskinshistorie, hvor jeg ikke lige har lov til at fortælle dig den. Fordi det er nemlig sådan, at på de dage, hvor det rigtigt trækker sammen, og hvor det rigtigt kan være mørkt, og det kan det også være at være frivillig, der er der ikke noget, der er bedre end den solskinshistorie, der kan få alle
alle de andre ting til sådan lige at træde lidt i baggrund for en stund, så man lige kan få lov til at få vejret igen og sige, jamen det giver god mening, jeg er glad for at være frivillig. For én ting er sikkert, at det frivillige arbejde og den frivillige bliver set på med meget, meget kærlige øjne. Det er sådan, at lønnede medarbejdere, de får jo løn for at være og for at være ved siden af. Men den frivillige giver gaven.